Velkommen til Haderslev Strand. Haderslev. Haderslev. You name it. Haderslev, Haderslev. Vi er i gang med at skulle lave den der svømmeudfordring, fordi jeg vandt jo sidst, og Lav fik lov til at vælge udfordring nummer 2. Så i den her video skal vi se, hvor hurtigt kan en semi-eliteløber svømme 500 meter. Og jeg er ikke specielt god til at løbe. Jeg kan måske svømme crawl, men ikke med hovedet i vandet, så jeg tror, jeg tager brystsvømning hele vejen. Let's go. Hvad er det, vi laver? Ja, det er sgu dig, der har valgt den her udfordring. Du synes ikke, det er koldt? Nej. Man kan sige, det er det mindste rimelig glas, ikke? Så planen er, at den boy, der ligger lige der, der skal vi ud og vinde, og så tilbage igen. Hvad for en siger du? Den der lige der. Den første. Nej, den jeg skal derude. Ikke helt. Den tredje derude. Men hvorfor skal det være så langt? Altså, din pointe er jo bare, at du er bedre end mig til at svømme. Altså, jeg behøver. Ej, det er også for, at vi lige får svømmet lidt, jo. Men jeg gider jo ikke at svømme. Jeg er jo elendig til det. Nå, vi hopper i tøjet. Må den bedste vinde, skal den med. Jeg tænker, at ja. jeg har vendt min forkert, så jeg tager den lige ikke. Der kører han. Se, og prøv at se benarbejdet med. Se, prøv B. Det er det, hele teknikken er. Og nu prøver vi de her bad boys på, og så bliver det GoPro time. Det er ikke koldt. Det kunne sådan set. Åh, det er lidt koldt. Skal vi droppe det? Der er ikke nogen, der behøver at vide, at vi ikke gjorde det. Ja, helt seriøst. Der er så lavvand. vi ender med at skulle gå hele vejen ud. Ja, du vil godt mærke, at det sådan siver en af benene, ikke? Ej, hvor har jeg ondt i fødderne allerede. Jeg glæder mig ikke til. Jeg glæder mig ikke til, at vandet når på nogen penge. Prøv at se, det kommer ikke ind, jo. Det er det, der er det gode. Jo, det kommer ikke. Det her, det er nok. Næst efter den gyserfilm, vi lavede, så tror jeg, det er det dummeste idé. Nå, Jonas, nu svømmer vi sgu. Hvor meget forspring får jeg? Du får sgu ikke noget forspring. Ej, prøv lige. Prøv lige at se de der. Er det en brandmand? Nej, der er sgu ikke brandmand her. Har du pisset? Nej, ikke nu skal jeg gøre det. Det skal jeg, det har sgu da givet at skulle gøre. Ja, det var det store ting på før, der sagde, vi pisser bare i våddragten. Så står jeg sådan, ja mit det kommer sgu ikke ud. Nej, vent lige lidt, Lav. Jeg skal, Lav, vent lige, jeg skal lige have vand. Hele min underbukser skal lige være våde. Nej! Er du sindssyg, hvor var det koldt? Nej. Hvad så? Jeg ved, jeg allerede har tabt, så jeg gider ikke engang at prøve. For helvede, lad mig lige få 100 meter. Ja, jeg er startet. Vi er i gang. Du startede for sent. Altså, jeg er allerede helt færdig. Jeg vidste, at det her, det var en dum idé. Spar på kræfterne. Nej, jeg siger, spar på kræfterne. Jeg siger dig. Der er mange vandmænd. Hver eneste gang, jeg tager et svømmetag, så rammer jeg en fucking vandmand. Kan du ikke mærke det? Jeg fik en vandmand på læberne. Kan vi ikke... Det er sjovt, ikke? Nå, nu stikker han af. Jeg vil sige, det er ret flot her. Det er en meget behagelig konkurrence, det her Lav. Det må jeg sige. Det er en anelse hårdt.
Altså helt seriøst, ikke? Kan vi ikke bare tage den første bøjde? Mener du det? Åh! Åh! Det er kæmpe vandmand! Ved du hvad vi siger? Fordi det er lidt farligt, hvis vi nu var alene her. Så på tilbageturen, der siger vi 3, 2, 1, go! Og så bliver det en spurt finish. Men bare lige så du ved det, lad os nu sige, at du besvimede, ikke? Jeg bjerger dig altså ikke hjem. Prøv at se de der bølger. Er det dig? Nej, hvor er de klamme, de vandmænd! Det er nok det dyr, jeg hader mest. Næst efter. Nej, jeg ved sgu ikke. Ah! Ah! Hold kæft, hvor er der mange! Nej, jeg fik en lige i hovedet. Jamen, jeg fik den en på læberne lige før. Det var værd, jeg skulle lægge mig foran dine bølger. Dit fede svin. Dit fede møg. Tror du, det hjælper at dykke? Prøv at se, om du kan nå bunden. Hende ved rævet der. Skal vi svømme ud til bonus? Skal vi her? Jeg er så ved at få krampe i foden, Lav. Er du? Ja, det er sgu. Den højre. Nej, det er så ubehageligt. Og skovle. Nej, jeg glemte at trappe det. Hovedet. Hvad laver du? Min lille. Benene. Nej. Jeg kom til at. Kender du det der, når man smutter sin ene klunke mellem sine ben? Nej, hvor kan jeg få gjort ondt? Men fordi våddragten sidder så stramt. Og så skulle jeg lave den her. Og så sad der lige en klunke i vejen. Nej, hvor gør det latterligt ondt nu. Nej, hold kæft, prøv at se. Det ligner, at Gud kommer på vej ned til. Nej, der er en brandmand! Der er brandmand! Ja, der er sgu brandmand! Nej, der er ikke. Jo, nej, 100. Prøv at se den der ligger der. Det er ikke en brandmand. Ved du hvad? Så lad os svømme hen sådan. Så skal jeg vise dig. Du går og filme den. Så hold, tag lige min. Ej, det er en brandmand. Nej. Jo, prøv at se den. Lad os svømme tilbage. Ja, det havde jeg fandme også tænkt mig. Du sagde da ikke, hvor brandmand er. Hvad sagde jeg? Prøv at se, hvor flot det er derude. Det ligner sådan en guder på vej ned. Ej, jeg fik saltvand i øjet. Kan vi ikke svømme lidt over til venstre? Hvorfor? Jeg gider ikke svømme ind i den bøjle der. Det er der, brandmændene holder til. Bøj! Jeg håber, du sluger noget vand. Ja, grunden til, at jeg ikke snakker, det er sgu fordi, det er svært at få vejret. Måske. Hvis du ser himlen lidt. Ja. Så tabte vi. Det måtte jo ske. Pause. Hvor kæft. Vandet er også koldt, når man stikker dem helt ned. Så nu vil vi gå og bruge en båd. Hvordan kan det også være så fucking hårdt og fucking bare svømme? Men jeg vidste det godt, så jeg er ikke sur. Jeg er ikke nederen. Men vi har snakket lidt om, at vi fulgtes derude. Vi får til at vidste, at der skulle ske et eller andet. Og så på vej tilbage.
der måtte man stikke af, når man ville. Og det her, det er umuligt for mig at komme tilbage. Nej, den er tabt. Hold da kæft, her bliver der fandme. Nej, her er det koldt. Man kan godt bruge sådan en motor. Sådan en, de har scuba divers. Det var godt det. Det var godt, vi kun aftalt, at det var en tur. Nu kan vi se bunden. Kan I se den? Jeg har altså altid godt kunne tænke mig at gøre brug af mit dykkercertifikat i Danmark. Teknisk set, ikke? Så kan jeg stadig nu at vinde. Du er ikke helt inde. Jeg løber hurtigt, ikke? Men okay. Hold kæft, hvor var det hårdt. Nå. Kom, Lars. Det var også den første svømmetur i år. Første og sidste. Jeg vil sige, jeg synes faktisk, det var... Hvis man ikke skulle svømme om kamp, og skulle svømme hurtigt, men bare svømmede... Hvis man brystsvømning stille og roligt, så tror jeg altså, det var hyggeligt nok, jo. Tingene. Og det er så dumt, vi ikke har håndklæder med. Ej, jeg har seriøst ondt i min højre klunke nu. Det er sindssygt. Vi er lige kommet op, og så Lav han har problemer med at få våddragten af. Nej, du sætter dig vel ikke ned? Jeg kan jo ikke få den af uden at øl. Mener du det? Sådan skal du ud og skylde dig selv, jo. Spørg dig selv. Det betyder ikke, at det er en rolle. Hvis det er ånden, så sender jeg over på den anden side og kigger. Gider du godt lade være med det der. Det er en mand, der glemmer det her. Du får kvært på kameraet. Det er lige meget, det kan du tåle den. Og en anden ting, vi har gjort så perfekt, det er simpelthen, at vi har ingen håndklæde med. Og våddragtene, de er pisse våde. Vi har ingen poser til dem. Og vi skal simpelthen lufttørre. Og lige nu, når man ikke har våddragten på, hold nu kæft, hvor er det koldt. Altså, jeg pissefryser. Så jeg overvejer seriøst bare at hoppe i min shorts. Jeg har ikke engang lange bukser på heller, men altså... Jeg tror bare, at vi lige cutter her, og så ses vi bare oppe i bilen, når jeg er med fuld blæs på varmen. Så det må være planen, fordi nu begynder jeg helt at ryste. Så vi ses i bilen. Vi er kommet ind i bilen. Lad os lige få tændt og slukket for den AC der. Fordi at, hvis der er noget, vi skal have, så er det varme. Og du, de står dernede. Men det var sådan set det var videoen for den her gang, og som I nok kunne se, så var det selvfølgelig Laurits, der tog sejren. Så Lav, tillykke med den. Jo, der var desværre ikke noget på højkant, så kunne det have været en lidt chained en. Men jeg tænker bare, at vi takker af for nu, og så siger jeg tak, fordi I så med. Og håber selvfølgelig, I synes videoen var sjov, og så kan I køre med os ud af den her dejlige vej.